Er vi i gang? Hej, mit navn er Shakib, og jeg skal med i Nørre Bronx Face Off Watt 2. Og den her Watt, der er toaster bar og dødløftet med i spillet. Så toaster bar kommer til at foregå i baren her. Så vi kommer til at kunne se det derovre. Og dødløfter har vi 4 barbells lined op. Alle sammen har klemmer på. Den første er 70 kg. En 20'er, en 5'er og en 20 kg stang. Klemme. Så har vi næste, det er 90 kg. Så der har vi en 20'er, 10 og en 5'er og en 20 kg stang. Så klemme på. Og næste, det er 110. Så har vi 2 20'er og en 5'er og en 20 kg stang. Og den sidste, der har vi 2 20'er og en 15'er og en 20 kg stang. Det giver 130 kg. Så ja, vi skal bare igennem. Så det hedder jo 30 toaster bar, 20 dødløft, 25 toaster bar, 15 dødløft, 20 toaster bar, 10 dødløft og 15 toaster bar og 5 dødløft med henholdsvis 70, 90, 110 og 130 kg. Så let's do it! Du siger gå, så starter jeg ur. Ja. Jeg skal lige være 100% klar. Okay. Go! Start. 10. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flot. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10 igen. Flot tempo du har. Og vi tager 5, kom. 21, 22, 23, 24. Og vi mangler 6 stykker mere. Og så er det dødløft. 25, 26, 27, 3 stykker. Kom. 28, 29, sidste kom. 30, godt. Og 20 dødløft. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5 mere. 16, 17, 18, 19 og sidste 20. Godt. 25 toaster bar. En, 2, 3, 4, 5. Godt. Fire gange mere af det her, så er det der. 1, 7, 8, 9. Du har den her, kom. 10, 11, 12. Træk vejret dybt.
13, 14, 15, 10 mere, så er du der. 16, 17, kom! 18, 19, 20, 5 mere, så er du igennem. 4 minutter til tiden. 21, 22. Bid dem i dig, de sidste 3. Kom, bid det i dig. 23, 24, 25 dødløft. Og 15 dødløft, 90 kilo. Uret her, 4 minutter 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lige knap halvvejs, det var 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 og 20 toes to bars. En, 2, 3. Fire, 5, 6, 7, 8, 9, 11 tilbage. Du er så tæt på. Kom så. Det var 9. Vi er lige der, det er overstået lige om lidt. 10. Halvvejs, kom. 11, 12, 11. Tolv, 13, 14, 6 stykker tilbage. Det er godt det der. 6 stykker tilbage. 15, 16, 17. Så mangler du 3. Du kan stadig nå en god tid. Kom så. Pres dig selv lidt nu. 18, 19, 20. Godt. Så 10 dødløft, og den siger 6,55. 1, 2, 3, 7 igen. 4, 5, 6, 7, 8, 2 mere. 9, 10. Kom 10 toes to bars. 15. Sorry, jeg kigger forkert. 15 toes to bars, og så 5 dødløft. Du er der lige om lidt. Du er så tæt på nu, kom. Nu er det næsten gennemført. 1, 2. Gå in the zone, kom nu. Det er det sidste. Mangler 13, så skal du lave flere. 3, 4, 5, 10 mere. Tro på det. 6, 7, 8, ja. 9,
10. De sidste 5 mangler du. Og så er der 5 dødløfter, så er du done. Kom så. 11. Bidmeter. 12. 13. Kom så 2 mere. Du har dem. 14. Og sidste. 15. Så er det 5 dødløft. 1, 2, 3, 4. Sidste. 5. CrossFit!